Og på en eller anden måde, lige pludselig, så lå jeg på jorden. Fik en ret stor sår i øjet. Så der er vild opstandelse selvfølgelig, og jeg måtte ind og ligge. Jeg fik jo ikke lov, men senere på dagen var jeg derude igen og hjælpe lidt til. Men det var så nok anden gang, jeg opdagede, at det var ved at være noget galt. Så blev jeg indkaldt ret hurtigt efter, og det var så undersøgelser fra Lysken. Han gik så op i Lysken og undersøgte, og så han sendte mig videre til en CT-scanning. Symptomer inden, jeg kunne mærke, det var selvfølgelig det, jeg også blev behandlet for kol for. Det var fordi, jeg blæste med hæst efter vejret. Og i efteråret, tror jeg allerede, det begyndte det sidste efterår, altså, at jeg kunne ikke slå plænen på én gang mere. Så var det ind og sige,